Dansani. 30 år med dansk design og håndværksmæssige traditioner. For os er badeværelset hjemmets vigtigste rum. Her er vi private, men også sammen fra morgen til aften, hver dag, hele livet. Det skal både være funktionelt og samtidig opfylde dine individuelle ønsker om et eksklusivt og stemningsfyldt badeværelse. Vi har udelukkende fokus på badet og motiveres af den udfordring, der ligger i at designe, producere og levere produkter af høj kvalitet til din hverdag. Med inspiration i klassisk møbelhåndværk og de mange unikke råmaterialer, Norden har at byde på, udforsker vi spændingsfeltet mellem det fantastisk funktionelle og det æstetisk minimalistiske. Målet er i al beskedenhed det samme, hver gang blyanten rammer papiret. At finde den perfekte balance mellem de to aspekter og tilføje endnu et kapitel til den danske designtradition. Når vi tænker badeværelse, tænker vi muligheder. Muligheder for at indrette præcis, som du vil have det, og skabe plads til dig og dem, du deler rummet med. Derfor elsker vi især udfordringen ved små rum, der stiller ekstra høje krav til kreativiteten, når der skal skabes smukke og praktiske badeløsninger med plads til personlig udfoldelse. Med Dansani får du frihed til at udtrykke dig selv, og det er en kvalitet, man ikke finder i ret mange møbler. Dansani er etableret i 1983, og målet har fra starten været at levere kvalitetsprodukter i dansk design til badeværelset. Derfor er vores medarbejdere erfarne og højt specialiserede designere og fagfolk, der ved, hvad det kræver at udvikle og producere baderumsprodukter i høj kvalitet med gennemførte detaljer. Ikke kun vores produkter, men også vores processer er af højeste kvalitet. Vores forsyningskæde bygger på tillid, fleksibilitet og hurtig reaktionsevne. Vi udvikler egne produkter, der fremstilles i samarbejde med udvalgte leverandører. Vi praktiserer lineoptimeret produktion og montage i egen fabrik, og vores produkter gennemgår en kvalitetssikring ud fra et nulfejlsprincip. Dermed sikrer vi en hurtigere problemfri levering til udvalgte forhandlere via professionelle logistikpartnere. Dansani er en sund virksomhed og privatejet af administrerende direktør Carsten Friis. Virksomheden, der blev etableret i 1983, er i dag en international koncern med hovedsæde i Danmark og datterselskaber i 5 europæiske lande. Vores 220 medarbejdere leverer hver dag mellem 300 og 400 bademøbelsæt til forbrugere i hele Europa. Dansani er en markedsorienteret og profitabel virksomhed, der år efter år siden starten har oplevet vækst. Dette skyldes især vores forretningskoncept og måde at tænke og handle på. Vi ved, at vores egen succes først er i hus, når forbrugerne går tilfredse ud gennem forhandlernes butiksdøre som ejere af et nyt Dansani bademøbelsæt. Vores forhandlere er også badspecialister, og derfor de rigtige partnere for os. Vores produktpalet er stor og henvender sig til forskellige kundegrupper. En grundig og professionel rådgivning er vigtig for at kunne træffe de rigtige valg. Det kræver indblik, kendskab og god service, før, under og efter salgsprocessen. Bæredygtighed og miljøbeskyttelse er væsentlige faktorer i vores virksomhedspolitik. Vi udformer vores produkter, så de påvirker miljøet mindst muligt ved fremstilling, brug og bortskaffelse. Og vi sikrer løbende, at vores nøgleleverandører overholder retningslinjerne med henblik på CSR, det vil sige virksomhedens sociale ansvarlighed. Vi anvender træ fra bæredygtige europæiske skovbrug, og vores lyselementer er udstyret med energibesparende LED-belysning. Værdierne, mod, glæde, respekt er drivkraften og udgangspunktet i alt, hvad vi gør. Vi lægger vægt på daglig arbejdsglæde. Vi respekterer den enkelte, vores omgivelser og omverdenen.
og vi har modet til udvikling og forandring. Hos Dansani holder vi, hvad vi lover, og fordi vi er badspecialister, kan du føle dig i gode hænder hos os.